Mette Frederiksen, nu er det altså dig, der er justitsminister. Hvordan kan det her ende i sådan en omgang råd, som vi ser her? Jamen, det øh, er da sådan set også ærgerligt, fordi sagen er så vigtig, som den er. Altså, vi står i en situation, hvor verden vidderligt er i brand. Millioner mennesker er på flugt. Der er mange, der søger beskyttelse i hele Europa, også i Danmark. Og vi skal finde en balance til på den ene side at hjælpe mennesker, der har behov for det, og få tingene til at fungere i Danmark. Og derfor er det måske meget godt, at jeg også er i studiet, så vi kan få præciseret, hvad det er, der egentlig gør sig gældende. Ja, for I går altså ud, som vi ser her, og siger, at I vil gerne ramme størstedelen med de stramninger her. Har I så oversolgt det budskab? For det gør I jo så ikke. Altså, der har været givet nogle forkerte, øh, eller der har været brugt nogle forkerte ord, kan man sige fra justitsministeriets side, og dem har jeg selvfølgelig fundet grund til at rette, for det skal altid være sådan, at de tal og de ord, der udkommer fra justitsministeriet, de skal selvfølgelig være korrekte. Der er tale om, at vi kommer til at stramme op på asylområdet, fordi vi har behov for at få tingene til at fungere ude i landets kommuner. Men hvis vi kigger på den gruppe af flygtninge, der kommer fra Syrien lige nu, så vil stramningerne gælde en del af dem, men ikke dem alle og ikke størstedelen. Men kan du forstå, hvis der sidder nogle seere og tænker, at vi har faktisk svært ved at finde rundt i, hvor mange I egentlig vil ramme med de her regler, og hvor meget I egentlig vil stramme. Og det er jo et vigtigt emne, har vi fornemmelsen også i kommende valgkamp. Ja, og derfor lad mig så forklare, hvordan tingene hænger sammen. Størstedelen af de flygtninge, der lige nu kommer fra Syrien, de er individuelt forfulgte, de er omfattet af flygtningekonventionen og vil opnå samme beskyttelsesstatus, som reglerne tilsiger i dag. Så har vi en anden gruppe af flygtninge. Så som... rammer I ikke bare lige... De vil ikke være omfattet af de Præcis. nye regler. Så er der en anden gruppe, som flygter på grund af borgerkrig. De har også behov for beskyttelse, men det er forhåbentlig en beskyttelse, der kun er midlertidig, fordi vi jo gerne skal se et Syrien, der ikke står i brand. Og når der er kommet mere ro på, og tingene har stabiliseret sig igen, så skal vi selvfølgelig også have muligheden for, at flygtningen kan vende hjem igen. Og hvis vi lige glemmer alle regnestykkerne her et øjeblik til sidst, hvor mange vil du så gerne med hjertet ramme af alle de her folk fra Syrien, vi taler om? Det her er ikke et spørgsmål om, hvad man hverken med hjernen eller med hjertet vil ramme. Det her handler om at finde den rette balance på asylområdet. De mennesker, der har behov for vores hjælp og beskyttelse, de skal have det. Vi skal også have tingene til at fungere integrationsmæssigt i Danmark, og derfor bliver der en opstramning på asylområdet, sådan at dem, der er individuelt forfulgte, dem beskytter vi, præcis som i dag. Den gruppe, der flygter, fordi at Mellemøsten står i brand, og der er borgerkrig, den beskytter vi også, men vi gør det midlertidigt, fordi vi selvfølgelig håber på, at flygtninge kan vende tilbage, når der bliver fred i deres hjemland igen. Men Frederiksen, du skal tage, fordi med her i TV.